Hej og velkommen her til endnu en livesending fra Arbos. Sidste torsdag der var vi jo her på genbrugspladsen, og i dag der skal vi prøve at se lidt nærmere på affaldet i genbrugsbeholderen. Så vi skal om i sorteringen, og det er et sted, hvor man ikke plejer at komme, og det fortalte jeg også sidste uge. Men prøv at komme med mig. Og vi skal lige passe på Christian, som står bag kameraet, fordi her på trappen, der er det lidt glat. Det er super godt vejr i dag. Det er totalt skyfrit, men så ved vi også, så bliver det også rigtig koldt. Og det er jo egentlig fordi, kan man sige, så er der ingen skyer til at holde på varmen, men det er en helt anden historie. Se, så går vi hernede bagved, og det er jo et sted, hvor man ikke normalvis kommer. Der er nogle forskellige. Vi har gamle skraldespande stående og sådan nogle ting, fordi folk de bytter jo også deres skraldespande derhjemme. Nu skal I prøve at se her. Nu har jeg stillet en genbrugsspand op her. Den kender vi jo derhjemme fra. I har, hvor mange skraldespande er det, I har stående derhjemme? I har to stående typisk, ikke? Og den ene, den er kendetegnet ved det her mørkegrønne låg. Og det er den, vi kalder genbrugsbeholderen. Det er her, vi propper alt det materiale i, som kan genanvendes. Altså det, som kan blive til noget nyt. Hvis vi i stedet smider det i skraldespanden, det var jo lidt det, som jeg snakkede om sidste gang. Det, vi smider i skraldespanden, det kommer ud på mellemdeponiet, og så bliver det læsset om, og så bliver det kørt til Sønderborg og brændt. Det er, og skal jeg måske også sige, jamen det er også en af grundene til, at I ikke må smide, altså komme med dagrenovation her, fordi det er faktisk et særskilt system. Men genbrugsbeholderen skal vi prøve at kigge på i dag. Genbrugsbeholderen, den er jo delt op. Det her er en gammel genbrugsbeholder, så den har været i brug. Det er delt op i to rum. Og i det ene rum, der kan I se, vi har et gammelt klistermærke her, så den er slet ikke særlig ny. I det ene rum, der skal vi have pap, papir og den bløde plastik. Det vi også kan kalde de tre P'er, PPP. Og i den anden, der skal vi have metal, glas og hård plastik. MGP. Jeg plejer at lave sådan en lille joke med, at nogen af jer, der har set MGP. Og så plejer de fleste at sige, ja, det har vi. Kunne huske den der sang med ham der sang om længere frikvarter? Ja! Og så står de alle sammen og synger. Og så siger, har I fået længere frikvarter? Nej! Hvorfor tror I? Fordi han kom i MGP-spanden. Men okay, det er en ret dårlig joke. Det er en dårlig joke, sorry. Prøv at se her, jeg vil bare prøve at komme med nogle eksempler på, hvad er det egentlig, som vi må komme i den her spand. Den her spand, den er jo kendetegnet ved, at den står hjemme ved jer. Hvorimod sidste uge, da vi var oppe på genbrugspladsen, der er det mor og far, de fylder i traileren og kører herud med. Den her, den henter vi. Glas. Det er jo simpelthen, nu vender vi lige om. Det her, det kunne jo være sodavandsflasken eller et eller andet. Det her, det er så en anden flaske. Den skal jo så, var det den ene eller den anden? Det var over til MGP. Metal, glas og hård plastik. Så den kommer vi herover. Og det larmer. Så har vi sådan en dåse eller flaske her. Det er plastik. Er det hårdt eller blødt plastik? Vi plejer at sige, hvis det kan stå af sig selv, det nævnte jeg i sidste uge, så er det hårdt plastik. Så den her, det er hård plastik. Hvad skal vi huske, inden vi smider sådan en her i genbrugsbeholderen? Vi skal huske at se, om den har et pantmærke. Fordi hvis den har et pantmærke, så skal den i det, det kalder retursystemet. Så tager vi den med hen i supermarkedet, så panter vi den i automaten. Fordi når vi gør det, så får vi utrolig rene fraktioner. Og det vil sige, at der er en rigtig høj genanvendelsesgrad. Men den her har ikke pantmærke, så den må komme i hård plastik. Dåser, det er metal. Og igen kigger vi efter, om der er et pantmærke på. Emballageglasset, det her det er fra nogle gamle perlekartofler. Ikke at jeg ved, hvad perle, jeg tror, det er søde kartofler. Glas. Og vi kigger igen. Dåser, er der et mærke på det? Er der ikke? Så vi må komme dem i. Her igen. Og det er jo sådan, at hernede, hvor vi bor, der har vi rigtig mange dåser, som der ikke er pantmærke på. Hård plastik igen. Der skal vi lige være sikre på, at der ikke er for meget rest i. Fordi så skal den jo faktisk over til farligt affald. Og det her, det er jo så egentlig også hård plastik. Men den her, den kan vi bruge igen til at stille nogle ting i. Så er det samme, så kigger vi over på PPP-siden, altså pap, papir og den bløde plastik. Det er jo aviserne. Det er reklamerne. Mere aviser. Det er pappet. Vi kender det, når vi køber ting. Så er det pakket ind i pap. Det skal herned. Og det er den bløde plastik.
Og den bløde plastik, det er igen, det er plastik. Kan det stå af sig selv? Nej, det kan det ikke rigtigt. Så vi propper det ned til den bløde plastik. Så lukker I derhjemme. Så kommer skraldemanden, eller renovationsmedarbejderen, og så tømmer han den her op i vores skraldbil. Og hvis man gerne vil se mere om det, så ligger det inde på vores YouTube. Fordi der er mange, der kigger, jamen, den har to rum, men blander I det ikke, når I tømmer? Det gør vi faktisk ikke, fordi skraldbilen, den har to rum. Det kan I se inde på YouTube. Der er vi nemlig med på en tømning. Det, der sker med det nu, det er jo egentlig det, der er interessant. Fordi I skal holde fast. Sidste uge, da vi var oppe på genbrugspladsen, der snakkede vi nemlig rigtig meget om, at vi har affaldstyperne for sig selv. Så vi har den bløde plastik for sig selv. Vi har den hårde plastik for sig selv. Vi har papiret for sig selv. Vi har pappet for sig selv. Men her blander vi det. Metal og den hårde plastik og glasset, det kommer til en virksomhed, der ligger i Vojens, og de sorterer det simpelthen med maskiner. Så bliver det sorteret op. Men den bløde plastik og pappet og papiret, det skal vi have adskilt. Og det sker herinde. Og prøv at komme med, så skal vi prøve at se, hvordan det faktisk også sker. Se, nu er det her jo en meget lille mængde affald, som jeg lige viste her. Nu vil jeg prøve at vise jer en lidt større. Hvis jeg lige... Prøv at kigge en gang. Her er det jo helt tydeligt, at vi har rigtig mange affaldstyper. Der er den bløde plastik, der er papiret, der er... Så også lidt, der er kommet forkert, ikke? Så det her, det skal sorteres. Og det sker ikke med maskiner. Det sker med hænderne. Det bliver håndsorteret her ved Arvers. Og nu prøver vi at gå hen og se, fordi det der sker, det er så affald, det kører med det her transportbånd op, og så ramler det ned herhen. Og det er faktisk, hvis vi nu stod op på genbrugspladsen, så er det faktisk papirindkastet, det ramler ned i. Alle andre, det er pap. Prøv at se, så kan I prøve at komme med herop. Nu lader jeg lige Christian gå først op ad her. Der er lige noget kamera og sådan noget, der lige skal være styr på. Og det er en meget stejl trappe, så det går lige sagt det her. Det var sidste trin, det der. Sådan. Skal I prøve at se her? Så kommer det nemlig her. Og så kører det lige så stille ned. Og der er selvfølgelig, det er jo ikke fordi, der ikke er noget sådan teknologi her, fordi båndene kører jo, det er jo en maskine, der styrer det. Der er en lille laser, der holder øje med mængden af affald. Så båndet kører, når det skal. Men det kører simpelthen videre her. Det der faktisk sker med det, inden det kommer herhen, det er når skraldebilen den tømmer, så kører det ned til Padborg. Der har vi et sted, hvor de simpelthen læser det hele ud, og så læser det i de her store containere, som det så kommer herinde med. Og det er fordi, vi kan ikke have 100 skraldebiler kommende her og aflevere affald, eller aflevere genbrugsaffaldet i tide og utide. Så det kommer simpelthen ud og bliver omlæsset. Og lige nu der er det en virksomhed, der hedder Mammen, der kører, der henter affald for os. Men så kører det simpelthen her på transportbåndet. Og se, nu stoppet det lige. Og det er fordi, enten så har de lige nok at se til derop, og for at kan følge med, så bremser de lige båndet. Det kan også være, at der er et eller andet, der sidder fast. Men det kører simpelthen op her, og op i det hus herop, der står 4 medarbejdere og sorterer, og de gør det altså med hænderne. Nu skal vi skal også huske coronareglerne, så det er kun lige Christian, der kigger ind derop, men vi går lige rundt om her. Og det larmer, og det kan også svine herinde, og det ene og det andet, men det hører bare med. Så nu åbner jeg døren for Christian, og jeg siger lige hej til dem. Hej hej! Christian, han filmer lige ind. Og der kan I simpelthen se, hvordan det foregår i praksis. Så her står de
firma, og så kører affaldet ind. Og hvis vi kigger fra venstre af, så vil de to første, de vil have fokus på at få fjernet pappet. Pappet kommer så ned i det første rum. I rum nummer 2, der er det faktisk brandbart. Det er det, der måske egentlig ikke skulle have været her. Og i sidste rum derovre, der kommer den bløde plastik. Og I kan se, der er fart på. Det går stærkt. Så det er ikke noget, man bare lige gør. Og når der så er kommet noget metal eller noget glas forkert, så er det der. Vi siger tak for kig. Kan I have en god dag? Godt. Se, så var vi inde i sorteringshuset og se, hvordan det er, det egentlig foregår. Og det er med håndkraft. Det er simpelthen med hænderne, at det foregår. Nu går vi lige forbi her. Og der lavede jeg sidste uge, der snakkede vi lidt om Flamingo, hvor jeg sagde, at se med næste uge, ikke? Fordi nu kommer vi forbi Flamingo her. Det foregår nemlig herinde. Sidste uge var vi lige ovenpå. Men det her, det er simpelthen produktet, når Flamingoet er presset. Og det har vi 100% genanvendelse på. Men prøv at komme med her. For vi skal lige se, hvad er det så egentlig, der sker med de ting, der bliver sorteret. Det metal og det, der kommer forkert, det ramler ned her. Fordi så kan vi nemlig få det hen til det andet metal, og så ligger der emballageplastik i, og det kommer så til aftageren, som tager MGP-fraktionen. Og her kan I simpelthen se en af de her ballepressere. Fordi ligesom landmanden, han presser halmballer, når han har en masse halm om sommer eller efteråret, så presser vi faktisk papballer og papirballer. Fordi det er måden, vi kan få, det videre på. Sådan her ser en balle ud, når den kommer ud. Den vejer altså et sted mellem 500 og 600 kilo. Og antalsmæssigt, som så sidste år, der er omkring, presser vi omkring, og kan jeg huske, det var omkring små 2.000 baller. Det bliver altså til rigtig mange kilo affald. Nu skal vi lige liste om bag sådan et lille sted, og Christian han bakker jo, så det kan godt være, at det bomber lidt. Men det er fordi, nu går vi simpelthen hen til den, der presser papballerne. Der står så i en dejlig arbejdsgrøn farve, står der også papballepresser. Det, der sker med pappet, for at fatte det, det er, at det kommer til en virksomhed nede i Hamborg. Og de laver det blandt andet til de her rør, som er i køkkenruller og inde i toiletpapir. Altså som papiret er rullet udenom. Papiret, det går rigtig meget af det, går til en virksomhed i Leipzig, som ligger nede i Tyskland. Og der er også noget af det, der går til en virksomhed i Tønder, som hedder Hartmann, som producerer æggebakker. Så på den måde, så kommer de gamle reklamer og det gamle pap, det kommer ud og leve igen. Det får simpelthen en tur mere i livscyklet. Og det er selvfølgelig sådan, at jo mere vi genbruger papir, jo dårligere bliver fibrene til sidst. Så der er også noget med at prøve at holde det gode papir for sig og det gode pap. Og her kan I se, der kommer det så hen og stå. Vi har papirballerne stående, vi har papballerne stående, og det så sker, når der er nogen, der skal komme hen, så kommer der en lastbil, lige faktisk her, hvor jeg står, og så grabber den simpelthen løs af de her ting med en gaffeltruk, og læser så en hel vognfuld, og så kører den så enten til Leipzig, eller Hamburg, eller Tønder, hvor det var, det nu skal hen. Men det er dem, vi ligesom har aftaler med lige nu. Det er der, de er, det er der, de hører til. Nu skal vi lige ind og se, fordi det er ikke fordi turen er så meget længere. Nu har vi ligesom gået fra genbrugsbeholderen over sorteringsbåndet, fået det sorteret over i hver deres affaldstyper, så vi kan sælge det. Men vi skal lige se, fordi det er jo sådan med sortering, som jeg også nævnte sidst, at det er i bund og grund jer, der bestemmer, hvor god sorteringen er. Og vi har sådan et lille bord her med nogle af de ting, der faktisk er kommet forkert den sidste tid, og det er inden for de sidste par dage. Vi har udfordringer med de her plastikhandsker, som man tager på, og det er jo rigtig mange, der gør nu her på grund af corona og sådan, og de er rigtig gode til at beskytte mod bakterier, men de skal altså i skraldespanden og ikke i genbrugsbeholderen. Vi har problemer med bleer, vi har problemer med mundbind,
mundbind, det er heldigvis blevet meget bedre til. Det kan vi se et stort fald i. Det har I fundet ud af, at det skal i skraldespanden. Men det er altså det samme med bleer. Det er det samme med sådan en ting her. Fordi det er rigtigt nok, det er jo egentlig hård plastik. Men hvis I kigger bagpå, så sidder det her. Det er metal. Og sådan et blandingsmateriale her, det kan vi ikke adskille. Metal og hård plastik skal være for sig. Og det kan vi ikke med det her, så det skal faktisk i brandbart. Så er der nogle medicinrest her, det skal heller ikke have en. Noget af det, som I kan hjælpe os relativt let med at få gjort meget bedre, det er faktisk sådan noget her. Det her, det er jo rammen fra en sodavandskasse. Og det ved vi, når vi køber sodavand, så kommer det pakket ind det her. Det der udfordringen her, det er, at vi faktisk har to materialer, som egentlig rigtigt nok skal ned. Det er jo blød plastik, og det er pap. Men her skal vi have det hver for sig. Og for at få det hver for sig, så skal jeg stå og rive og bikse med det her. Sådan her. Hvis I hjemme ved skraldespanden deler det op, pap ned, blød plastik ned i samme side, så vil det blive genanvendt. Men kommer det samlet, som den her gjorde, så vil vi være nødt til at smide det til brandbart. Og det har simpelthen noget at gøre med, at hvis man skal stå og rive de her ting fra hinanden 400 gange i løbet af en dag, så kan ens krop godt gå ret hurtigt i stykker. Og det ønsker ingen af os. En anden ting, vi har udfordringer med, det er sådan en sæsonbetonet ting. Julekalender. Vi venter lige sådan. Det er fordi, nu presser din balle, så ringer den lige med sådan en alarm, så man ikke står og... Prøv at se her. Kommer den julekalender? Ja, det er egentlig pap, ikke? Men prøv at se, hvad der er inde i. Der er hård plastik inde i. Så det her skulle faktisk have været over i MGP-siden. Hvis man lige river det fra hinanden over til MGP, så vil det her blive til ny hård plastik. Og det her vil gå videre med pap og papir. Og I kan se her, der ligger der også sådan lidt mundbind og sådan. Det var meget værre lige i starten af corona. Slikpapir hører heller ikke til. Juleskum. Der er nogle julekalender, som har pap inde i. Prøv at se her, så har vi også en væg. Det er altså også nogle ting, som er kommet ned til pap, papir og blød plastik. Så folkens, jeg vil starte med at sige, tusind tak, fordi I kiggede med. Husk på, at sorteringen, og hvor godt det bliver, det starter hjemme, vi er. Nogle gange så går det galt, nogle gange gør man det ikke med vilje. Men bed om, nu er I alle sammen blevet klogere. Jeg vil sige tak, fordi I kigger med. Hvad? Ja, og husk, nu er det fordi, nu er jeg ved at glemme det hele her. Og husk at se med i næste uge, der tager vi nemlig på en tur på deponiet. Nu har vi nemlig set, hvad op på genbrugspladsen. Vi har set, hvad der sker i genbrugsbeholderen. Næste uge, der tager vi et kig, hvad er det så egentlig, der sker med affaldet i skraldespanden. Og det er affald, som vi ikke kan bruge til noget endnu. Ha' det rigtig godt.